Gustavo dos Sentences and Size. Okay. Okay. Live. Live. Hvad skal vi sige? Så er det gå ind på min kanal. Åbenbart. Thijs, gå ind på min kanal. Gå ind på min kanal. Vi har en seer, vi laver en one seer special. Kom med nogle challenges. Jeg kan slippe for at læse. Log ind for at læse. Så jeg logger ind. Det er det, jeg siger, Karoline. Det kan ikke være, når du er en af dem, der spørger mig ind til, hvad jeg siger, jeg er længe kommet forbi. Jeg har længe kørt forbi den tid, du prøver at lade. Nej, det kan vi stå tyk bøger om. Oh, Mika. Mikael, de der tre. Hvad er de tre? Take me home. Kan vi lige lytte? Kan vi lige komme igen? Ja. Yeah. Come on, challenges, Thijs. Thijs, hvad er det? Skyld, Michael. Signe. Du sagde, at du skulle væk. Hvad mener du? Prøv lige at høre. Jeg prøver lige nu, at i stedet for, at jeg hele tiden skal gøre rundt med jer, fordi jeg har ikke givet. Det har jeg faktisk ikke givet længe, og så er det lidt i tænden, ikke? Ved, og spiller med undervejs. I stedet for, at man bare sidder og kører sit ene one-man-show, og så skal der sænke det eller sådan. Når I kommer ind på de sider, så vil jeg ikke bestemme helt præcis, hvad I skal læse. I første side af demokrati, så er der noget hernede, ikke sammenlignet. Men der er noget længere nede, som også er interessant. Fordi det kommer til at være handelsen. Nogle forskellige områder, som blandt andet, man kan se nogle af dem, jeg har åbent op, som jeg ikke synes var interessant. Fordi det var noget, vi snakkede om den anden dag, det var sofa-vælger. Hvem er det, der man hører, så havde det mundt fra mig. Hvor er det henne? Det er bare det, der var hos. Men det kommer mig. Der er noget med en ud af tre af sofa-vælger. Interessant. Jeg vil læse om, hvad det er. Der er endnu flere sofa-vælger, når der er valg til EU-parlamentet. Her må kun hver anden vælger bestemme godt. Det er kun stemmeprocent på 50%, når man stemmer til EU-parlamentet. Og pludselig nok, så skal I både stemme til Folketinget og EU-parlamentet, når vi når efter januar. Så man kan sige, det er jo noget, vi kommer til at skal følge, desværre lidt tæt. Jeg kunne bare godt tænke mig, at I lige får noteret, hvad det er, I får læst, og hvordan I er overbevist. Lige nu det er det selvstudie, research. Fordi det er så tit, som der er sådan tit, som den her, hvor der er nogen, der kører i det, det andet giver, og synes, det er sjovt lige pludselig, og skal til at tænke på kamera. Men lige skal sige, ja, at det er kamera, der har. Må jeg godt spørge mig, hvordan tror I, det er, hvad her? Har I nogensinde prøvet at sætte ind i den situation? Nogle af kvinder er så følsomme og med menneskelige og fulde empati. Men Signe, du kan tænke over det, den måde for som man måske gør tingene på, at selvom det ikke har hensigten, så er det røget i tæn. I hvert fald for nogle af os andre. Jamen lige nu prøver jeg at se, om jeg kan komme connect lidt med dig. Det kan jeg ikke nu. Nej, det ryger lige ud nu.
This is the best. We can speak on this. This is the best. Det bedre humør, så gør jeg det. Bring it. Pick. Nu er vi her. Rasmus Paludan is a god. Take me home, West Virginia. Yep. I just picked a daily. Den besked skal gennemgås. Vis. Tjek lige den besked. Jeg er fem endnu. Jeg er kæmpe fan af. Jeg laver meetup en dag. Jeg laver meetup en dag. Tænker ned på brusen på et punkt. Hvis ja, der er fan meetup. Jeg vil bare rolig. Nej, ikke ved stokkespring, men ved brugelsen. Der er sådan en fælge, han har lavet en meetup i dag. Gør han? 10-12. Hold da kæft. Nå, 5 seere. Det er ikke en ny rekord, for jeg har prøvet at have sådan 100 med før. Jeg har prøvet at have 6 med før, så det er ikke en ny. Ja, det er rigtigt. Nu har vi faktisk ikke historie længere, nu har vi med Karen. Jeg kan lade en hængeløs. Karen!
Karen! Michael! Eller den bare kører. Axel! Hallo Axel. Desværre stream, vi er tilbage om en halv times tid. Thank you.
Thank you.
Hej! Jeg skal da se, hvad der gør. Åh, jeg har set dem begge to, sagde jeg. Åh, streamen er stadig i gang. Oh my god, live again. Ja, yeah, altid er live. Der er stadig 3 viewers. Det er dem fra et opfør. Nej, det er sådan nogle, vi kender, tror jeg. Jeg skal lade. Stop, det er. Jeg laver en giveaway. Mathias, jeg laver en giveaway her. Ja. Du skal begynde at lige sætte sig ned på streamen. Altså, gå lige ind på streamen igen, ikke? And to me, yes, I'm hot, Nicholas. Look at the push I did when I shot. Har du sendt den igen? Hvad? Den har hele tiden været en gang. Ja, fordi den er... Er den ikke mega sen? Jo, den er ikke. Hvad var det, den var? YouTube. Ja, det var det, jeg gør. Jeg ser den der lang bagved. Peter vil købe en is. No, no. Han er langt der. Jeg er stadig online. Ja, jeg ændrer lige titlen, så. Hedder den ikke bare Aftens Klokke eller et eller andet? Nej, den hedder Historie. Jamen, den er bare lidt bagud. Den er bagud. Nu ser vi, hvis jeg gør sådan her. Det går der tid på en klokke. Det er bare slim screen. Man tager ikke at rykke sig her, fordi lige om lidt igen, så kommer det til, at det... Jeg skal lige sko på, sådan der. Lego, kan du kunne det første, der skal vi der. Så på jeg har ikke nogen viewers mere. Vi ses, Mathias. Vi ses på afsnit 3. Say it, Matthias.